Hej og velkommen til vores nye YouTube-kanal. Ja, vi har valgt at lave den her kanal, fordi vi har ikke noget liv. Ja, helt klart. Og vi er to 14-årige piger. Vi kommer fra Vestjylland af, og mit navn det er Amanda. Og jeg hedder Eline, og vi er Ja. og I skal ikke undre jer over, hvis jeg nu kalder hende Panda, fordi hun hedder Panda i min verden. Ja, sådan er det bare. Det her det er sådan lidt sådan en startvideo, for I lige ved, at vi har noget at gøre med, når det er I selvfølgelig abonnerer på vores kanal, det er det. Fordi det er vel ikke, det skal lige. Skal I? Dom. Alle slags videoer, helt klart. Alt lige fra beauty videos, nail tutorials, det står jeg for, fordi det gør jeg noget. Ja, det er rigtig flot, det der lille af, og det glemmer det. Jeg skal nok linke en masse nail tutorials også. Der vil muligvis også komme nogle hår tutorials, challenges, jeg kan ikke sige ord. Challenge. Ja. Hår. Hav. Ja. Så vil der muligvis også komme nogle sangcovers ud. Nej. Hun synger helt fantastisk. Og så vil der komme... Ja, hvis vi har noget, så kan vi også bedømme en film. Det kan være, at vi har sådan en ugenlig ugens bedømmelse, ugens film, something like that, ugens sang, noget, ikke? Den der er blevet hørt mest. Ugens nejlelang. Ting vi kan anbefale. Ja, ting vi kan anbefale, ja. Og måske også YouTube-kanaler, vi kan anbefale. Noget shout-out. Shout-out. Ja, og vi har begge to Instagram-kanaler, og der kommer ligesom vores navn lige her. Ja. Det kan vi også godt. Vi skriver det også i videoen lige her. Vi skriver lige, hvor I kan få fat på os hen. Vi har et eller andet sted på videoen. Her. Der kommer det. Så er vi lige nede i den første. Vi håber, I følger med i, hvad vi laver. Det bliver spændende. Snapchat! Bye! For helvede, vi snakker engelsk! Okay, bye! Du må ikke skrive mig engang. How about you? How about